være fabriks nu går. Og hvor er det rart at se jer. Og hvor er det godt at se jer, Nesser. Og alt også er her. Hvor er det godt. Nu går vi alle sammen stå rundt om juletræet. Skal vi så ikke synge en julesang? Det lyder som en rigtig god idé. Jo, ja. Men hvad for en julesang skal vi så synge? Hvem på loftet sidder næsten? På loftet? Det er ikke også sådan, men det er jo godt lide. Og der skal jeg prøve lige på to væskebrød. Er I klar? Ja! På loftet sidder nissen med sin julegrød. Sin julegrød. Så god og sød. Han ligger og han spiser, han er så glad. For julegrød, det er hans bedste mad. Men rundt omkring så alle de små rotter. Og de skotter, og de skotter. De vil så gerne have lidt julegodter. Og de står om nissen tæt i dag. Men nisse var han tror med sin store skik. Vil endnu se at komme væk. For jeg vil have min julegrød i ro og fred. Og ingen mere dele med. Men rotterne de hopper og de danser. Og de svinser og de svanser. De kigger efter grøden og de stanser. Og de står om nissen tæt i ring. Men nissefar han er en lille hissig krop. Og med sin krop han er en krop. Jeg henter katten hvis de ikke holder op. Når katten kommer skal de nok blive stop. Så bliver alle rotterne så bange. Og så bange, og så bange. De vender sig og hopper et par gange. Og 1, 2, 3, så er de væk. Men lakridskonfekt i en skraldehæng. Lakridskonfekt. Det er det næstbedste, jeg ved lige efter risengrød. Det var altså godt nok en god sang. Det må jeg lov at sige. Skal vi ikke synge den her? Jo da, nu er vi i gang. Hvad var det, skal vi så tage? Hånd for træet strående top. Det var så rigtig flot sang. Men der har jo ret mange vers på, eller ikke? Jo, så hvis vi bare synger det første vers, det andet vers og det sidste vers. Det er en rigtig god idé. Er I klar herovre? Er I klar herovre? Jeg tror, I er klar.